Vi gav også mange chancer væk. Jeg tror, det var en åben kamp for publikum, og det i mine øjne måske fedt at se på, fordi der var chancer i begge ender, men vi fik spillet noget godt fodbold i perioder, og vi fik scoret 2 mål mod tysk hold. Det eneste, der lige mangler, det er måske, at vi skulle have været lidt mere kompakte nede bag i, eller ikke kun bag i, men altså i helhed med holdet, at vi til tider måske gav for meget væk. Vi starter egentlig rigtig godt det første kvarter, hvor vi er spildominerende. Så får de det mål og overtager lidt af spillet, men kommer vi godt igen, synes jeg. Men alligevel får de lavet mål nummer 2, og ja, så kommer vi et fantastisk comeback, og synes, det er fortjent dem, der tog sig. Vi starter meget godt i første kvarter, synes jeg. Men senere hen måske bliver vi lidt trætte og lidt mærket, så får de overtaget. Og så til slut kommer vi så godt igen for at hente en F, mens vi er bagud, så det er meget godt. Når man er bagud 2-0 og kommer tilbage for 2-2, så kan man kun være tilfreds. Det synes jeg, vi viser en utrolig mental styrke. Når vi er bagud 2-0, der så det ikke ret godt ud, og Tyskland havde lidt fornemt til at komme til deres chance, men alligevel så finder vi nogle ekstra kræfter og kommer rigtig flot tilbage. Hvad tager I med i dag, udover at I vinder en 2-0? Det er klart, vi spiller mange nye spillere i dag, og der er mange, som fik chancen, og synes, jeg gjorde det fint. Det er klart, der er mange af dem her, der aldrig har været med før, og omvendt også flere, man ikke har spillet sammen med før, så det er selvfølgelig også en rytme, man skal finde, ikke? Men når man spiller 2-2 med Tyskland, så kan man kun være tilfreds.